Mikkel Duelund, mål og flere chancer i dag fra dig i det hele taget. En god kamp, så lige lidt ord på det hele. Jamen det er lækkert at vinde 3-0, og vi skal også vinde større. Vi har kæmpe chancer, specielt i første halvleg, så det er selvfølgelig noget, vi skal arbejde videre med. Men når man vinder 3-0, så må man sgu være glad. Og jeg synes, vi spiller en rigtig god kamp i dag. Hvor meget skulle I have vundet med? Jamen det er svært at sige, men plus 5 i hvert fald. Hvad er det, I lykkes så godt med, siden I skaber så mange chancer og holder Silkeborg i en sådan rimelig forfadet også? Nej, men jeg synes, vi har nogle rigtig gode relationer op foran. Vi forstår ligesom, hvor vi er hinanden og laver nogle gode løb for hinanden. Og så bliver det nemt lige pludselig at spille fodbold. Og så er det klart, med lidt mere skarphed i dag, jamen, så havde det jo også set rigtig, rigtig godt ud. Men det var der ikke, og så bliver vi alligevel, eller vi alligevel med at vinde 3-0, så det er jo fint. Og en dejlig opfølgning også på jamen, et godt europæisk resultat, men også en stor sejr i Nordsjælland for nylig. Har vel egentlig fået en ret solid start på den her sæson? Jamen, som jeg ser det, så har vi fået en kanonstart. Vi har vundet stort set alt, hvad vi har rørt ved på nær lige den første kamp mod Randers, som vi et eller andet sted også kunne have vundet. Men det ser rigtig, rigtig godt ud, og jeg synes virkelig, at vi har bygget om på det lille formdyk, vi havde i sidste sæson. Så jeg er rigtig fortrøstningsfuld.